utroligt, at man kan finde på at samle et tæskehold for at afstraffe et andet menneske. Men alligevel er det ikke en enkeltstående historie. Man når slet ikke at tænke klart. Det eneste, du når, det er faktisk at stille om de spørgsmål der. Flyve ned i båden, hakker om nogen på hovedet, kommer næste mand, hakker om nogen på hovedet, smutter fra båden af. Det er hvad der sker, sådan en hurtig sammensætning. En uge før har Simon og Tim fået at vide, at deres 14-årige veninde er blevet voldtaget, og de beslutter at tage affære. Derfor kører de fra Assens til Nyborg, tværs over Fyn, for at afstraffe den påståede voldtægtsmand. Hvad er det, I planlægger? Jamen, vi planlægger turen hernede, hvordan vi skal smadre ham, hvor hurtigt det skal gå, og vejen hjem igen, for ikke at virker opsigt til folk. Hvad sker der, når I kommer herned? Jamen, vi får øje på ham i det, hvis de er ude af bilen og løber direkte hen til båden og stiller ham de spørgsmål om, han havde voldtaget hende, hvor han simpelthen svarer, at det har han ikke, og vi fortsætter med at spørge ham om... vi spørger ham tre gange, om han har voldtaget hende, og han benægter det. Hvor mange var I afsted? Vi var fem. Ja, fem stykker. Hvad skulle de andre? De ville også have været med ned i båden, jo, men de var jo nogle... De turde ikke. Så ser vi, at han står på reglingen her, sådan på hjørnen-reglingen, sådan rundt i svingen, der du ved. Og så begynder han at gå nedad, så råber jeg jo så til Kronen, Kronen, det er ham der, der er på den båd der. Så flyver vi så derhen, og så falder så også ham jo. For det fik vi bekræftet af hende der, at det var... Ja, det var ham. Det var ham. Og så røg vi ellers bare hen og tildelte ham slag og... Det og de værste ting, så. Hvad var det? Der var et trykspark i ansigtet. Der var knytnævsslag. Der var spark på mavebælte og på bryst. Og der var nogen i ryg. Utallige slag og spark overalt på kroppen. Ja, på det ene og det andet sted, altså. Efterfølgende, da I går tilbage til vennerne, hvad er det, der sker der? Der sker det, at vi sætter os ind i bilen og kører over på tanken herovre. Op på Statoil, og så siger vi bare til dem, at vi skal bare have en kasse øl for det her. Så de køber en kasse øl til os, og så står vi og snakker lidt om det, og de står jo og siger, at det var godt, og det var sejt. Og... Efter en måned bliver drengene kaldt til afhøring hos politiet, og et år senere sidder de i retten, tiltalt for vold. Knap et år efter i retten finder vi ud af, at det er den forkerte. Meget forkert. Ja. Han har ikke engang haft. Altså alle del i nærheden, faktisk. På nogen måde. Jo, altså de har haft samleje, og sådan noget, selvfølgelig har det det. Men der var ikke snakket noget om, at de havde været oppe og toppe, så han havde revnet lidt i hende og havde slået hende lidt. Men mere havde der ikke været i det. Der har ikke været tale om voldtægt. Der har ikke været tale om forsøg på voldtægt. Men I har simpelthen tæsket en mand, som ikke har gjort noget som helst. Hvordan har I det med det? Jeg har det... Altså, da jeg fik det at vide, det her er dårligt. Og så synes jeg, det er helt dårligt. Nej! Jeg vil da sige, den dag i dag, hvor det er sådan, altså, man har taget sin dom, og det er gået op for en, at han ikke har gjort det, men jeg har det ikke dårligt med det, men altså, hvis jeg så ham en dag til en fest eller et eller andet, så vil jeg da sige undskyld.